du har opfundet, kan man sige, sammen med Martin Johannes, ja, som man kender fra det absurd dejlige show, der hedder Wellington, som kan ses på DR. Ja. To figurer, to glade jyder, ja, som måske ikke helt har fattet, at vi lever en lidt anden tid. De så dagens lys på Instagram i forbindelse med håndboldherrene. Ja, og det er jo mig og Martin er jo begge jyder, og vi sad hjemme og så hele den her dækning af håndboldherrene, der kom hjem. Og det var jo sådan lidt, alle sad jo og ventede på at skulle ind på Rådhuspladsen, men det kunne vi jo selvfølgelig ikke. Så vi ved med at stille om til en tom plads, og hvordan det så ud i 2019. 19, ja. Ja, og så tænkte jeg, der, ved du hvad, der er sikkert nogle jyder, der ikke har set fjernsyn i et år, og ikke ved, hvad der foregår, så man er på vej derhen. Og så tænkte vi, det er vi nødt til at lave noget på. Og det er de her to. For evigt, måske for evigt. Ej, hvor jeg glæder mig. I har fortalt, at I er kommet helt fra Jylland. Kan I ikke fortælle, hvad det er, I laver her på Rådhuset i aften? Ja, vi er kommet fra Kolding. Vi står egentlig bare og venter på, at vi kommer og drengene. Drengene! Ja, drengene, kom nu ud! Hvor lang tid har I ventet? Ej, men vi kom her i morges klokken 6 eller sådan noget, og bare stået for at få den bedste plads. Det er to gange, vi er verdensmester. Det er for sindssygt. En sport, vi selv har opfundet. Nej, det er vildt. Kom nu, folk! Men I er de eneste, der er. Ej, det, ja, lige nu er vi, men... Alle! Ej, hold kæft, der er bare... Hvad vi gør for Danmark, tjololololol? Der står Gissel, Svanne, Mikkel, Vensa... Olsen! Hal med det smukke hoved, han står også deroppe lige om lidt. Og så siger vi velkommen tilbage, boys! Kom nu, vi skal bare komme, jo! Jeg tror, jeg så halvt hoved op i inden, de er sgu da også klar. De er også klar derovre. Og der er lys! Der er lys! Vi kommer nu! Det kan jeg altså godt lide, de to der. Ja, de er vilde. Også fordi, altså, folk fra Jylland ved, at selvom der bliver stillet kritiske spørgsmål, hvis din kammerat lige rækker dig en øl, så er alt glemt. Nå, hold kæft, der er bare jeg nu. Og det bedste er, at to dage senere, ish, ja, der er de så heldige, at de åbenbart stadig er blevet i København, fordi der er hendes kongelige højhed, kronprinsesse Mary, hun er fødselsdag, der er de klar, altså klar på Amalienborg Slotsplads. Hvad laver I her? Ah, vi står og venter på, at Mary kommer ud, fordi hun har jo fødselsdag i dag. Det er en kæmpe stor dag. Kom bare tilbage til Mary! Jeg tror, det er Frederik, der skal ud og hente morgenbasser til hende. Har I så taget en gave med til hendes kongelige højhed? Det er den bedste startpakke, man nogensinde kan få. Der er en til fødselaren, og hvis hun er gavmild i dag, så giver hun også lige en til King Freddy. Kom nu ud! Vi har jo været sindssygt tidligere op i dag. Vi er jo kommet ind med firetoget fra Viborg i dag. Det er koldt. Kom, hvordan Down Under. Vi skal klare, at så står vi så spiller en Down Under-sang, fordi hun er jo fra Australien. Down Under, Mary. Down Under. Kom ud. Kom ud. Lykke. I de eneste, der er her. Nej, det er vi ikke. Der står også nogle mænd med nogle lange huer. De er også... Er de klædt ud? De kan tage ud i dagens anledning. Det er nok lidt til børnene, tror vi. Og hvad så med prinsesse Marie? Hun har jo fødselsdag i morgen. Kommer I så også? Og fødselsdag i morgen? Har det? Hvor bor hun ind? Hvor er Frankrig? Frankrig, så er det tur! Ja, tak. De søde, hedder de noget? Har I fundet på dem? Nej, altså, det er Malle og Melle. Ja, Malle og Melle.